Mit navn, det er Merkur. 3000 år før Kristus blev jeg for allerførste gang opdaget af sumerne. Siden da har de undersøgt mig helt vildt meget, og har fundet ud af, at jeg er 4,6 milliarder år gammel. Jeg er ikke særlig stor. Faktisk, så er jeg den allermindste. Jeg har kun en diameter på 4.879 kilometer. Det betyder, at jeg er omtrent 3 gange mindre end jorden, og solen er cirka 300 gange større som mig. Faktisk, så er jeg den af planeterne, der ligger allertættest på solen. Det betyder, at om natten kan der være helt ned til minus 170 grader Celsius, og om dagen, så kan jeg blive helt op til 450 grader Celsius. Så altså, jeg er både mega cool og super hot. Ej, undskyld. Cringe. Jeg er ikke stor og doven, ligesom Neptun. Jeg er tværtimod lille og hurtig. For min omløbstid er kun 87 jorddøgn og 23 timer. I skal have 1000 tak, for at I gad at følge med i mit mega seje liv. Jeg håber, I kunne lide det. Hej!